I aften er vi taget op til Korp Kirke, hvor vi skal høre et musikalsk billedforedrag om digteren og komponisten Carl Nielsen. Søren og Axel, så er I kommet til Korp Kirke og holdt et musikalsk foredrag om Carl Nielsen. Hvordan kom I på, at I lige ville forberede et foredrag om ham? Ja, det var vel ikke så svært. Altså, han er vores store danske komponist, og så er han vores store salmemelodi- og sangmelodiskriver. Ja. Og vi kender ham alle sammen, og ved samtidig ikke engang, det er ham, der har skrevet melodierne, men elsker dem. Ja. Og så fylder han jo år, simpelthen. 150 år. Så derfor. I Fyn er alting anderledes end i den øvrige verden. Bierne synger på en egen måde med en særlig fynsk klang. Og når hesten vrinsker og de røde køer brøler, må der enhver kunne høre, at det er på en helt anden måde end i det øvrige land. Det er syngende fynsk, hvad droslen fløjter, og solsortens latter er ikke andet end en efterligning af stærens indfald, som igen er påvirket af de fynske pigers henrivende klukken, når de jubler og ler i haverne bag de klippede hække. Klokkerne kimer, og hanerne galer på fynsk. Og op fra alle fuglereddene står der en helt symfonisk jubel, hver gang moren giver ungerne mad. Hvor gammel blev han egentlig? Han blev jo 65, ikke? Han er 65, 66. Ja. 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 Det var i 1931. Ja. Ja. Og I startede simpelthen kronologisk med hans fødsel? Ja, det er altså en god måde at begynde på. Ja, det er da meget naturligt sted at begynde, synes jeg. En ud af 8 børn derhjemme. Ja. Ja. Et hjem, der har påvirket ham musikalsk, i hvert fald faren. Ja. Ja. Ej, også moren. Ja. Ja, faktisk også. Ja. Der var noget med en violin. Ja, sangen. Ja, sangen. Så. Ja, det var hende, der satte ham i gang med at spille violin, ikke, da han var syg som lille. I en alder af 6 år fik jeg mæslinger. Min far var meget borte i den tid, og da jeg sikkert har kedet mig stærkt ved at ligge i sengen, lånte min mor mig en violin, som hang på væggen, og sagde, at jeg kunne prøve at spille på den. Hun satte sig ved sengen og sang nogle melodier for mig, som jeg så skulle prøve at finde på violinen. Hun havde en ikke stor, men dog klar stemme, og når jeg spillede falsk, sagde hun, nej, hør nu rigtigt efter, og så prøvede vi igen. Og så en skolelærer? Ja, altså der er jo flere personer, der han bliver lidt ældre, som får betydning for ham, blandt andet Emil Petersen, som vi også nævner i vores fortælling, som bliver en vigtig person for ham. Det var en begavet mand, som jeg tænker på med stor taknemmelighed. Også fordi han senere underviste mig på violinen, ordentligt og efter noder. Carl Nielsen lærer at spille violin, dels af sin far og dels af Emil Petersen. Og snart begynder han at tage med sin far ud at spille til dans. Han begynder også at komponere små melodier, som han nedskriver så godt han kan. I 1878-79 flytter familien, far, mor og 8 børn til et hus ved navn Petersborg. I dag er det hus indrettet som museet Barndomshjemmet. Min moders gryderyg.
sover på havet. Jeg må løbe min vej. De første to år, Carl Nielsen er i Odense, spiller han kun violin, når han spiller dansemusik til fester sammen med sin far. Men så begynder han at få undervisning af kantoren ved Odense Domkirke. Efterhånden begynder Carl Nielsen at drømme om at få sig et klaver. En dag lempede jeg med en kniv alle mine skillinger ud gennem revnen på min sparegris, og det viste sig, at der var næsten 17 kroner i den. Jeg havde hørt, at der stod et lille gammelt klaver til salg hos en urmager i Overgade. Og da jeg havde bragt min formue op på 20 kroner, gik jeg hen og så på det. Allerede samme dag stod det i mit værelse, og i den tid, der nu kom, tilbragte jeg hele min tid ved klaveret. Men han var ganske ung, da han tog turen til København. Helt alene, ikke også? Jo. Han skulle over studere på konservatoriet. Med violin som hovedfag. Han opnår kun middelkarakterer. Men alligevel bliver han ansat som violinist i Tivolis Orkester. I har fundet fotos, I har fundet musik, I sidder selv og spiller på hver sit instrument, og det hele skal kædes sammen. Det her må være et kæmpe forarbejde, det her. Jeg vil lige sige, at vi har ikke fundet billeder sådan, vi har taget billederne. Ja. Vi har selv fotograferet dem i lange baner. Ja. Så det er ikke bare stjålet fra nettet. Godt lige vide, hvordan man starter på sådan en proces her, med at lave sådan et foredrag her. Så starter det jo for 10 år siden, fordi det første musikalske billedfortælling, vi lavede, den handler om Johann Sebastian Bach. Og det var jo et endnu større arbejde på en vis måde, for der måtte vi rejse rundt i Tyskland, der hvor han levede og virkede. Og siden kom andre til Händel, han var jo endnu længere væk, Italien og England osv. Og så har vi jo øvet os simpelthen igennem årene. Så man kan sige, at det her det er sådan indtil videre kronen på værket. Og jo et kæmpe arbejde, som du også antyder. Carl Nielsen får orlov fra det kongelige kapel i hele sæsonen 1890-91. Først rejser han til Tyskland, og her er han i Berlin, Dresden og Leipzig. Alle steder går han flittigt til koncerter. I Dresden oplever Carl Nielsen de fire operaer i Wagners Nibelungenring. De gør stort indtryk på ham. I slutningen af januar 1891 fortsætter Carl Nielsen mod Paris, hvortil han ankommer en måned senere. De første dage går med at se på billedkunst, blandt andet på Louvre, og med at være sammen med danske venner i den skandinaviske forening, hvor han spiller sine fem nye klaverstykker. Her kommer et af dem. Tager simpelthen her, for eksempel herover til Fyn, og finder alle de steder, I mener han. Altså, vi startede nærmest med at tage til Skagen, fordi vi var deroppe i nærheden. Så
tog vi en tur til Skagen for at tage billeder af det sommerhus, han havde købt, og af redningsmanden nede på stranden, eller på havnen, som konen har lavet, ja. Anne-Marie. Og så er der også masser af billeder fra Fyn. Ja, ja, ja. Det er der. I har været ved barndomshjemmet. Og... Ja. Ja, det har vi. Så er vi der... på Damgård, ja. Som er et lidt sjovt sted, fordi Damgård egentlig er i privat eje. Men vi kontaktede den tidlige ejer og fik lov til at komme ned og se stedet, hvor han jo kom rigtig ofte og rekreerede, og holdt pause og skrev musik, fordybede sig. Nogen siger, at han har skrevet togen letter på Damgård, fordi man kan sådan se ned over en eng, hvor der godt kunne komme sådan noget tåge op. Det lyder i hvert fald meget sandsynligt. Var det dig, der gik og affotograferede fotosene, der hang rundt? Nej, det er Søren, der er ekspert i det. Jeg har taget nogle af naturbillederne. Ja, de var også flotte. Ja, det var blandt andet fra Bornholm. Svært at udvælge, hvad for nogle billeder skal jeg tage med, og hvad for nogle sange skal jeg tage med. Der er jo så meget at vælge imellem, det sagde I også her til sidst. Mm. Ja, altså jeg synes jo nok, altså billederne kan man sige, det giver sig selv i arbejdsprocessen, eller giver sig selv. Der er måske 10-20 gange så mange billeder, som man ender med at bruge. Ikke? Men det veksler jo med historien, og vi har jo lavet det sådan et ping-pong med, at vi har læst og taget billeder og udvalgt og inspireret hinanden. Sangene, det er du ret i, det er rigtig svært, for der er simpelthen så mange gode sange, og vi kunne ikke nå det hele, det må kun være 5 kvarter. Thank you.
sidder I jo faktisk her på i 5 kvarter. Ja. Er det hårdt? Altså, i begyndelsen især, når man får rutinen, så bliver det mere og mere en fornøjelse. Ja. Det, selvfølgelig er vi trætte bagefter. Ja, det kan jeg godt mærke lidt. det er vi bare, men det kører jo, det kører jo på den måde, det skal køre. Ja. Ikke? For der er ikke nogen svinkeærner, fordi det skal passe til billederne. Ikke? Teksten og billederne skal passe sammen, så... Hvis man ikke ved noget om Carl Nielsen, så har man i hvert fald fået så meget viden efter jeres foredrag, og man synes, man ved rigtig meget. Det jo lyder godt. Ja. Det er også meningen. Også meningen, ja. Og I er jo slet ikke færdige med Fyn. Jeg har hørt, at I skal herover igen. Vi er helt taget ikke færdige med Carl Nielsen, og vi rejser over hele landet. Og når du spørger, om ikke det er hårdt, så er det altså rigtig hårdt, når man først har kørt hele vejen til Nordjylland, og skal pakke ud og være der 2,5 timer før, og pakke sammen bagefter og køre hjem. Vi bor begge to på Sjælland. Ja, så, og køre hjem fra Hjørring fra klokken 11 om aftenen, det er en hård tur. Ja, det så det er faktisk en mission, vi er på. Ja. Udbredelsen af viden om Carl Nielsen. Simpelthen en folkeoplysningsmission. At Carl Nielsens og Anne Maries ægteskab var vanskeligt, er åbenbart. Dengang var det usædvanligt med et forhold, hvor begge så kompromilløst helligede sig deres arbejde. De rejser meget ofte, hver for sig og i lang tid. Og det er tydeligt, at Carl Nielsen lider under Anne Maries fravær allerede fra begyndelsen af. Her fra et brev, som han skriver til hende i august 1892. Min egen ven, jeg har lige skrevet et brev på 3 sider til dig, som du alligevel ikke får. Hvorfor? Fordi man skal aldrig give sine følelser helt løb. Jeg er hos Kæres, men jeg rejser herfra igen. Jeg savner dig nemlig stærkere, når jeg er sammen med andre mennesker. Hvornår tror du, du kommer? Jeg kan slet ikke få dit billede frem for mig. Er jeg gift med dig? Har jeg en kone og et barn? Gid, jeg havde dig. Der er noget, jeg havde lyst til at tale med dig om i dette øjeblik. Måske ellers aldrig. Din Carl. Har I så sådan en fornemmelse af, hvor lang tid det her Carl Nielsen-emne kan bruges? Eller? Det er i år. Ja, det gætter vi på. Det er i år. Ja. Altså, det kan godt være, at det kan få lov at komme lidt igen, men der har været så meget Carl Nielsen. Ja, det går på alle. Det er ligesom med Mozart-året. Alle havde fået nok af Mozart, og så gik der en 5 år eller sådan noget, før folk begyndte at bestille Mozart igen. Året før dette brev får Carl Nielsen en bestilling på et værk for kor og orkester ved navn Fynsk Forår. Og i juli 1922 uopfører 1000 korsanger kantaten ved en koncert i Odense. Efter koncerten bliver Carl Nielsen ramt af et hjerteanfald og ligger i sengen på Damgård. I lang tid kan han kun læse og strikke. Det sidste er ordineret af lægen. Anne Marie er bekymret og besøger ham på Damgård, og hen mod slutningen af året 1923 finder de sammen igen og rejser på forsoningsrejse til Berlin. Ægteskabet skulle nu vise sig holdbart resten af livet. Thank you.
står I og forbereder noget nyt lige nu? Ikke lige for tiden. Nej, altså vi har 20 startet, kan man sige. Fordi i 2017, så er det 500-året for reformationen. Altså Martin Luthers reformation. Og den musikalske billedfortælling har vi faktisk allerede lavet og også været ude med. Og den har fokus på Martin Luther som menneske og musiker. Det sidste er der ikke mange, der ved. Nej. Men han var både salmeskriver, men han var også komponist. Ja. Og i det hele taget meget musikalsk menneske. Så det bliver vores bidrag til 2017, 500 år for reformationen. Så I har været en masse ture til Tyskland også? Det må man sige. Hvad vi siger? 7, 8, 9 gange i det gamle, men det er jo pragtfuldt. Ja. Bortset fra lidt for mange wienersnitzler og bratwurst. Ved generalprøven på en genopsætning af Carl Nielsens opera Maskerade på Det Kongelige Teater, går der kluder i tovværket bag scenen. Carl Nielsen klatrer op i armene og ordner det. Men dagen efter får han flere hjerteanfald, og han går alligevel med til premieren. Kort efter bliver han indlagt på Rigshospitalet, og her hører han fra sygesengen en koncert i radioen med hans egen musik. Han skulle selv have dirigeret. Carl Nielsen dør nogle dage efter, den 3. oktober 1931. Musikken og salmemelodierne ved begravelsen er af ham selv, og den finder sted fra en overfyldt Vor Frue Kirke i København. Fra kirken føres han til gravstedet på Vestre Kirkegård. Men nu skal I have lov til at pakke helt sammen og komme hjem til Sjælland. Tak for en rigtig dejlig aften. Ja, selv tak. Tak selv. Carl Nielsens symfonier er kendt fra syd til nord. Men hvilken af hans værker har sat sig dybe spor? Det er som en Jens Weimann, den kære melodi. Der var en landepleje i 1909.